Hørt Lasse, han kommer i dag, og han er virkelig lækker. Ja, men har det ikke noget med Sofie? Ej, det er lige meget. Ja, det er det. Men hvis han skal lægge mærke til mig i dag, så skal jeg virkelig være flot. Ja, skal jeg lave krøller i dit hår? Ja, det må du gerne, men så skal jeg i hvert fald ikke have syljen på. Det er mega kikset. Ja, men jeg tror altså lige ved at tage min på. Der er ingen, der ser os alligevel. Ej, slap nu af. Der sker jo ikke noget. Vær nu lidt spontan. Ja, jeg har ikke rigtig lyst til det, fordi vi skal over den store vej, og det er ret farligt derude. Ej, der sker jo ikke noget. Hvis du skal være sammen med mig, så skal du være lidt mere spontan det der. Altså, det er også derfor, du ikke har nogen kæreste. Okay, så. Ej, men så skal jeg i hvert fald ikke have cykelhjelm på. Det er så kikset. Ja, men jeg tror altså lige, at jeg tager min på. Jeg kommer ikke, når jeg ser os alligevel. Ej, vær nu lidt mere spontan. Altså, der sker jo ikke noget. Nej, jeg har altså ikke rigtig lyst til det. Vi skal over den store vej, og det er ret farligt derude. Ej, hvis du skal være sammen med mig, så skal du altså være lidt mere spontan. Altså, du skal ikke være så kedelig. Det er jo også derfor, du ikke har en kæreste. Jeg gør det ikke. Du må gøre, hvad du vil, men jeg gør det ikke. Og jeg synes faktisk heller, at du skal gøre det. Det er fucking farligt. Og jeg gider synes ikke, at du dør, hvis det der skal ske. Okay, fint. Så tager vi cykelhjelm på. Men hvis du tager et billede af mig, så dræber jeg dig. Jeg glæder mig med. Lorte,